Kære alle, så er det i morgen, at den her, den forefindes ude i landets boghandlere, og ydermere også i postkassen hos de rigtig mange af jer, som jeg er så taknemmelig over, allerede har bestilt den. Det rører mig dybt. Jeg glæder mig utrolig meget til at høre jeres reaktioner på at have læst bogen. Måske jeg skulle lige fortælle lidt om, hvorfor jeg har valgt den titel, jeg har valgt til bogen, nemlig Et liv, en tid, et menneske, hvordan vi glemte at leve meningsfulde liv. Fordi det refererer til det, jeg mener, er tre af de største semantiske manipulationer, der er blevet lavet med det moderne menneskes sind. For det første, det er, at vi tror på, at vi kan spalte tiden, hvilket kommer til udtryk ved, at vi bruger termer som arbejdstid og fritid og familietid, på trods af, at Newton lærte os tilbage i 1600-tallet, at der er sådan set bare tid, og tid er absolut og forgængelig og kommer aldrig nogensinde igen. Men når vi tror på, at vi kan spalte tiden, så begynder vi også at tro på, at vi kan spalte livet. Og det er årsagen til, at mange af os bruger betegnelser som arbejdslivet, fritidslivet, familielivet. Men der er bare et stort, smukt, komplekst, uperfekt liv, som vi skal forsøge på at finde mening i. Men den værste semantiske manipulation, som er en konsekvens af de to første, er den, at når det er, at vi tror på, at vi kan spalte tiden, og vi kan spalte livet, ender vi også op med at tro på, at vi kan spalte vores personlighed. Og det er årsagen til, hvorfor vi omtaler os selv som Morten arbejdsmenneske, Morten familiemenneske, Morten fritidsmenneske. Men da jeg så mig selv i spejlet her til morgen, måtte jeg igen konstatere, at der er bare én Morten. Og derfor handler den her bog om, hvordan og hvorledes vi lærer at kende, at vi lever et liv i én tid som et menneske. Hvor det er, som vi skal forsøge på at sørge for, at flest mulige af dagene er så meningsfulde som overhovedet muligt. Rigtig god læselyst.